Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som i dag bliver en mega exciting video. Jeg ved ikke, om I har hørt om det, der er nogle YouTubere, der begyndt at fortælle om det, men det er en ting, der lige er kommet til Danmark, og det er det, der hedder Bonus Ray. Basically, som kort sagt, så er det en ting, hvor du kan shoppe, og så få penge tilbage, hvis I forstår. Så man shopper, og så får man 1% af det, man har købt for, tilbage direkte ind på din bankkonto. Så sådan, som det virker, det er, at du går ind på Bonus Rays hjemmeside, og så opretter en profil, eller logger ind i Facebook. Jeg logger ind i Facebook, det gør jeg altid, det er bare sådan. Opret en fil og logge ind i Facebook, og så kommer du ind på siden, hvor du så kan gå ind på butikker, og du kan vælge en kategori. Jeg har valgt kategorien mode, og så kommer du ind på en side med alle modebutikkerne, du ligesom kan shoppe på, hvor du kan få penge tilbage. Jeg valgte ASOS lige i det her sådan tilfælde eksempel, fordi det er en af mine absolut yndlings, og den her butik er mega mega fedt, at det ligesom er en af de butikker, man kan vælge, fordi de har en masse sådan meget meget populære butikker, som ASOS, Zalando, Nordic Feel. Hvis vi så lige tager ASOS som eksempel, der kan du få 6% tilbage, når at du shopper inde på hjemmesiden. Så du går ind, vælger ASOS, trykker ind på butikken, og så shopper du bare, og så når du har gennemført et køb, så får du pengene tilbage. Det er vigtigt, at du går ind på butikken fra Bonus Rays hjemmeside, ellers så virker procenterne ligesom ikke, så får jeg dem ikke tilbage. Det jeg har gjort, det var ikke igennem Saved Items. Jeg skimmer sådan tit nogle ting, som jeg rigtig gerne vil have. Nogle ting, som jeg har vel have i sindssygt lang tid. Det er en helt basic ting, som jeg bare synes, man skal have, men jeg ikke har. Det er en hvid spreader. Så jeg tænkte nu, hvor Bonus Rays ligesom er blevet en ting, så tænkte jeg, at det var en god undskyldning, fordi jeg købte noget, bare for alligevel 6% tilbage. Og så går du ind på din Bonus Ray, og så kan du ligesom se, hvor meget du sådan har optjent. Så det er egentlig bare, som det foregår. Så det er bare en mega lækker ting, at nyder nærmest for at være til at være sandt. Men det er sandt, så er helt sikkert at gå ind og oprette en profil hos Bonus Ray og få penge. Så du kan få penge tilbage, når du shopper. Det, som jeg har valgt at gøre i den her video, det er at vise nogle af mine favoritter inden for ASOS. Så den første ting er egentlig bare en helt almindelig hvid mandesweater. Jeg har haft den som saved i noget tid, fordi at det er en sweater, jeg har kigget på i lang tid. Jeg endte med at købe en anden, som der havde den turtleneck, fordi det synes jeg altid er meget fedt. Så den er der faktisk ikke så meget at sige om, andet bare en helt almindelig hvid sweater, den gør så ikke en skid, fordi ASOS er så lækkert. Plus du får pengene tilbage. Næste ting er noget, som jeg rigtig, rigtig godt gad have, når til at komme hjem til Danmark, fordi jeg synes, det kunne være rigtig, rigtig flot til byen. Det behøver ikke nødvendigvis sige, at den her med noget i den stil. Og nu har jeg så gemmer jeg ting for sådan at huske mig selv på, at det her det er noget, som jeg burde have i min garderobe. Det behøver ikke præcis være det her med noget lignende-agtigt. Kender I det? Det har jeg gjort med den her, fordi den her kan måske godt være lidt for meget, men jeg synes, det kunne være fedt med sådan en bodystocking med blonde detaljer og sådan noget. Og så et par jeans og jeg ved ikke, hvad sko det her egentlig tænkt. Næste ting, det er meget blandet ting, jeg har her, som jeg kan se. Det er et pyjamasæt, fordi at lige nu der har jeg kun et pyjamasæt, og det er bare ikke nok, fordi enten så går jeg rundt i en pyjamasæt om aftenen, eller så går jeg i en morgenkå. Og jeg vil gerne have lidt mere at vælge imellem. Så jeg fandt det her sæt for noget tid siden, og jeg synes, det er mega, mega lækker. Jeg har bare ikke lige fået tid til at købe det, for jeg synes, det er tøj, det er sådan lidt kedeligt ting at købe, men noget, man alligevel elsker, fordi der er alligevel ikke nogen til at se sit nattøj, men jeg synes, det her er mega, mega sødt. Ej, næste ting er out of stock, kan jeg lige se. That sucks. Måske I kan finde på Vivomodas hjemmeside, fordi den er fra Vivomoda. Det er i hvert fald bare en sindssygt flot top. De trøjer, hvor det sådan har sådan noget, hvad hedder det, sådan noget stof, der går ud her. Jeg ved sgu ikke, hvad det er, sådan noget her. Synes jeg er sindssygt flot. Plus, at jeg fandt en, som der er lidt høj i halsen. Og jeg elsker højhalsede ting, det har jeg gjort i mange år. Så ja, den her var bare helt perfekt. Jeg synes, den kunne være så flot til sådan lidt finere ting. Jeg mangler tøj til sådan lidt mere formelle ting, anledninger. Næste ting er en foundation, og det her det bliver min næste foundation. Jeg har hørt flere YouTubere snakke om den efterhånden, og bare hørt rigtig, rigtig meget godt om den. Jeg kender ikke mærket, og jeg har lige hørt om andet fra det her mærke, men jeg gad vildt godt at få foundation. Og så koster den kun 12,5, ja det er så pund. Jeg ved ikke, hvor pund står endnu. Men ikke særlig dyr for en foundation, som jeg har hørt rigtig, rigtig meget godt om. Den har jeg gemt, og det har ikke lige noget med fashion for, hvad det gør. Det er det, der også ligger ved ASOS, at man kan både få tøj, og man kan få makeup, man kan få sko, og man kan få alt derinde. Det var faktisk alle mine sådan saved items online lige nu. En anden hjemmeside, som jeg skal købe, det er Naked. Der har jeg også gemt det, men det er også noget, I kan komme igennem Bonus Ray med og få procenter. Jeg håber, at I kunne lide video, og det var fedt at se nogle online favoritter, hvis I noget, I gerne vil have fremover, så let me know, og så vil jeg lave det til jer, fordi at jeg elsker i hvert fald selv at se sådan nogle videoer. Jeg synes, I skal ind og tjekke Bonus Ray ud, mega, mega godt koncept. Og en ting, som der faktisk har været rigtig, rigtig stor i USA i noget tid, og så derfor mega lækkert lige at komme til Danmark, så
Så jeg håber rigtig meget, at I kan lide min video, og så ses vi bare i min næste video. Hej!